Live, direkt, Studio B. Ligesom i byen, ja. Sofia. Okay. Og hvad laver du så? Jeg griner. Lille bøde fra Sofia og Heide. Og så din marker herovre på det blå hold. Jeg hedder Birgitte Anna Mogensen. Det skal de have igen. Birgitte Anna Mogensen. Jeg hedder Birgitte Anna Mogensen. Okay. Ja, og hvad laver du så? Jeg snimorder. Snimorder godt. Det er godt, du sidder helt ude på fløjen. Det var sådan første runde. Jeg slap af, bare slap af, publikum. Det var mega fedt. Og dejligt nede i hjørnet. Og nede, og så tager du lige rullet. Gør så. Men vi har nogle konkurrencer, det ved jeg ikke. Og vi er klar over. Men alle sammen, lad os bare komme i gang med det. Første runde er Freddy Game Show! Woo! Det første, der sker her i dag, det er, at vi skal jo klippe julehjerterne. Det er det julehjerterne, der er her. I skal vælge på jeres hold nu her. Hvem af jer er det, som der skal flette? Og hvem er det, der skal svine modstanderen til? Det skal vi lige have afgjort først. Hvem skal flette? Er det dig? Jeg skal prøve på det. Jeg er bedre til at svine. Så giver du mig lige den anden hånd. Nej, jeg kan ikke! Så gør du sådan her. Jeg flækker min negl. Åh nej. Wow, det er stort. Nu er det på tid. I får præcis 1 minut. Og I andre, I skal jo så prøve. Hun er snydt! Med at svine. Hvad fanden er det for noget snyderi? Nu må lige se, hvad der sker nu. Så kommer der lige med de fingre der. Nej. Så sidder den ved spise. Så er vi ved at være der. 3, 2, 1. Tilsvine. Kom så, spil din anden til. Klar. 3, 2, 1, go! Godt arbejde. Kan man se, at han er god?
Og her, der sidder en lille smule i mundvin, men der er altså det, der minder om et mutantfrø tilbage. Og sådan sige en ben. Opkast. Derfor så må vi jo sige, at runde 2 vinderholdet comebacket her fra helt nede her kommer tilbage til en 1-1'er. Fantastisk. Flok. 1-1. Godt, vi tager lidt hurtigt break. 30 sekunder, så er vi tilbage. Grab again. Yeah. Godt, så er vi tilbage. Grab again. Yeah. Okay. Bum, væk af den der marcipan over skulderen. Vi fandt det. Det, der sker her i den sidste konkurrence, som er den afgørende. Her, der er der noget halløj. Det, der sker, det er, det ene hold starter med, og det bliver jeg herovre. I har de her klodser. I må ikke hælde dem ud, de skal være herinde. Og jeg stiller jer nogle spørgsmål. Men mens jeg stiller dem spørgsmål, så skal I bygge et tårn ud af de klodser her. I kigger de her klodser. Og hvad sker, hvis det vælter? Det skal være så højt som muligt. For hver spørgsmål, I svarer rigtigt på, så får I sådan et julekasteæble her, som I, når I er færdige, får lov til at tyre efter deres tårn. Yes! Og så måler vi naturligvis, hvor højt tårnet det er. Og så bytter det, og så bytter det bagefter. Er I klar så? 1, 2, 3, begynd at bygge! Første spørgsmål lyder... Hvor kommer risalemangen fra? Og det er her, der tænker vi på et land. Det er et land, vi lyder efter. Nej, vi kan lade en mur. Danmark? Ja. Det er rigtigt! Hey! Ikke kaste af nu! Okay, er I gang med tårnet over? Jamen, det ser ud som om, det er et standardtårn, vi bygger. Nu to! Hvor kommer traditionen med pyntede juletræer fra? Vi skal bare lave en Danmark. Er det jeres endelige svar, Danmark? Hvad var der? Sig Danmark igen. I skal lige sige det højt ind i kameraet, så vi ikke kan. Det er Danmark. Nej, det er forkert. Det er Tyskland. Der får jeg så ikke noget hjemme der. Nummer 3. Jeg står 1. Hvor kommer mandelgaven fra? Hvad fanden er mandelgaven? Ja, du ved det. Når man har siddet et det der risalemang, så er der sådan en mandel ned i, og morfar har snydt og smidt 3 ekstra mandler ned i. Og morfar har 6 i lommen, når den bliver givet til en børn, og hunden vil have kraftet en masse kæft. Men... Den tradition, den kommer også sted fra. Hvor er det fra? Hoho! Jeg kan godt give et lille clue. Det er det samme land, som... Altså navnet Risalemang kommer også fra et land. Det lyder sådan lidt hen af et land, kan jeg godt høre på, hvordan man siger det. Og det er det samme land. Så kan det være på Rusland, måske. Er det jeres svar? Gud fader, det var sådan. Det er sgu da fra Frankrig, mand! Oh, lol. Stop! Vi må ikke bygge mere. Det er slut. Tiden er gået. Vi skal kaste på tårnet. Vi kigger lige over. Det er altså 13,8. 13,8 til det her. 13,8. Crab Game Show! Sidste runde her, det er spændende. Kan vi lave et tårn, der er mere end 13,8? 3, 2, 1. Så er vi i gang. Første spørgsmål, det hedder, hvilket af disse lande påstår ikke, at julemanden bor hos dem? Er det Norge, Grønland eller Finland? Ej, de får jo svar. Er det svaret? Nej. Nej. Jeg tror faktisk, det er Grønland. Jeg tror faktisk, det er Grønland. Okay, Grønland. Er det svaret? Ja. Nej, Grønland hører til dem. Okay, så vi forsøger. Vi ser Grønland. Er det svaret, Grønland? Ja. Det er forkert. Det er Grønland. Okay, noget med æbler til jer. Nummer to spørgsmål hedder... Kom nu. Hvilket af de 4 evangelier er juleevangelien del af? Vi har ikke flere. Johannes. Johannes, ja. Det er også sådan et flot langt navn, ikke? Og det minder lidt om, at de starter med jøjet med jul, jøjet julemand, jøjet julebød, jøjet juleskov. Det var forkert! Nedtur! Det er rigtigt svar, det er Lukas evangeliet. Det kunne I ikke have vidt. Der var bare 4, okay. Sidste spørgsmål. Er I klar? Hvilket land holder jul den 7. januar? Der er simpelthen et land, der holder jul den 7. januar. Og der tænker jeg jo umiddelbart, det er et land, hvor man får en ekstra, hvor man får en ekstra stor ind til tørsten. Nej, vi går 3. Okay, Norge. Er det Norge den her gang? Den her gang 3 på det. Ja,
Det er jo, altså, jeg må sige, at der er noget hjemmebrænd ind over noget, men de er altså ikke helt lige så højt på vodkavognen, som de er i. Vi siger Norge. Som vi de er i. Skynd dig nu, vi siger Norge. Okay, det er Rusland. Hold. Stop. Jeg vil ikke særlig komme med det. Men I får jo som 0 kasteæbler. Så er I slet ikke lavet det højt nok. Men vi måler her. Det bliver et 7,8 cm lavt tårn. Det er jo faktisk rigtig, rigtig dårligt. Og vi er jo nået til nu, at vi skal dele nogle præmier ud, men vi er lige tilbage her om 2 sekunder i Krabby Gang! Det er rigtig dejligt at have med. Fed deltagelse. Godt arbejde af begge hold. Men det, der sker her til sidst, det er jo, at vi må erkende, der er en taber og en vinder i dag. Og vinderen, som jeg synes, vi skal hylde først. Ja, det er mig. Det er det blå hold. Grine. Og Morten. Og som fantastisk præmie til førsteholdet, der får I simpelthen en straight up pak Oma margarine med en opskrift på uendelig mange kleiner, I selv kan bage. Det er gældende. Og jeg kan sige, altså det der er det gode ved det, er jo, at kleiner smager jo rigtig godt, og det er en meget kreativ gave, hvor man ligesom... Må man bare spise det rigtigt? Hvor man ligesom, ja, jeg synes, hvis I bare deler den på midten jo. Ja, yeah. Og så kan I bare køre det. Skal vi lige blive højt? Ja, kom ind på sejren! Yes, yes. Selvfølgelig anden hold, det er også flot til jer. Altså, I var virkelig dårlige, og det må man sige. Så I får bare sådan et lille